Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Syg i Skanderborg. Vi har fået en opfordring fra en af vores sygcaféer til at vise, hvordan man syr en stolpelukning. En stolpelukning kan laves på rigtig mange forskellige måder, men den, jeg vil vise i dag, er den stolpelukning, hvor det er et andet stykke stof, der danner stolpen. Lad os starte med at gå over til strygejernet. Denne her stolpelukning kan man lave på alle mønstre. Altså mønstret, du klipper efter, skal ikke være anderledes, end at man klipper til fold midt for. Der skal ikke være lagt noget ekstra til. Så her har jeg toppen af et forstykke, og det jeg lige har brug for nu, det er at have styr på min midtforlinje ned foran. Så det starter jeg lige med at stryge, så jeg ligesom får en skarp fold med midt for. Det her er et fast stykke stof. Hvis det har været en jersey, så vil jeg lige starte med at stryge et stykke fliseline på her i sådan cirka 3-4 cm bredde. Men nu har jeg min fold her. På stolperne har jeg strøget stansebånd. Stansebånd er det her fliseline, som er stanset ud, så vi får nogle fuldstændig lige linjer at bukke efter. Den jeg har valgt her er den, der hedder 25 mm. Og den findes i sort og i hvid. Det er også det, man bruger til linninger i nederdele. Så jeg har lavet to stolper her med stansebånd på. De er helt ens. Så presser jeg lige min stolpe, så jeg har noget at tegne op efter. Så jeg folder sømmerummene ind og folder den her efter udstansningen. Og så lige presser den. Fordi så har jeg min nøjagtige stolpebredde. Så lægger jeg den på midt over midt for. Så midten af stolpen lige på min streg. Og så bruger jeg min strygetus her til at tegne op, hvor jeg skal sy min stolpe. På hver side. Og strygetusen er jo den, der forsvinder igen. Men lav nu altid lige en test på jeres stof, for at være helt sikker på, at det er noget, der forsvinder igen på det stof, I syr i. Hernede i bunden laver jeg lige på tværs en stoplinje, så jeg får en lige afslutning. Så jeg ved i hver side, hvor jeg skal stoppe min syning. Så her har jeg optegningen, og jeg har midt for liggende midt i optegningen. Så er jeg klar til at sy. Så er jeg klar til at sy min stolpe på. Når jeg syr i sådan nogle, som her, fint vævede stoffer, så sætter jeg min stænglængde ned på 2. Jeg får nogle smalle sømmerum her, så en lav stænglængde giver lidt mere hold på stoffet. Og så lægger jeg stolpen på oven på min optegnede linje. Og så syr jeg hernede igennem den første udstansning. Og jeg kan lægge udstansningen ned over mine tegnede streger. Og så syr jeg herned mod min markering for, hvor jeg skal stoppe. Sådan der, og får hæftet godt i bunden. Og jeg lægger den anden stolpe på, ud til højre side her, placerer udstansning lige oven på mine streger. Sluttet præcis på det samme punkt, som jeg har gjort i den første side. Sådan her har jeg stoppet lige ved min streg her.
Så har jeg fået syet ned i begge sider og stoppet præcis på det samme punkt. Og så skal jeg klippe op. Og jeg skal klippe op ned i midt for. Og så skal jeg lave et klip ud til hver sidste sting her. På den måde her. Så en rigtig god saks. Og så klipper jeg ud til sidste sting. Og det er her, hvis det er det et stof, der travler meget, eller hvis det er jersey, at det er vigtigt at have fliseline på det område her. Og helt ud til sidste sting. Sådan der. Så kan jeg folde min stolpe efter stansebåndet. Sådan der, og sømmerummet kommer ind i stolpen på bagsiden, og så laver jeg en stikning hernede igennem, sætter lige stænglængden op igen. Og jeg syer ned til der, hvor jeg har stoppet min første syning. Og på samme måde i den anden side. Sådan der. Så skal jeg lægge de to stolper hen over hinanden. Hvis jeg vil have ekstra pyntestikninger, så er det også nu, de skal laves. Sætter vi lige her på kampen. Så lægger jeg de to stolper over hinanden. Sådan her. Og det er afhængigt, om det er en herre- eller en damelukning, om den skal vende til højre eller til venstre. Og så skal jeg have den lille snip her, den lille trekant, foldet ind. Den kommer til at ligge her henover. Så det ser sådan her ud nu ude for retsiden. Og så skal jeg vippe op, og så skal jeg sy her henover. Sørg for, at mine stolper ligger pænt op over hinanden. Og så syr jeg på tværs herhen. Og jeg skal ind og have fat helt herop i vinklen her, så jeg får fat fra det sidste sting, jeg er stoppet med. Og så kører jeg over her og ned igen. Og jeg tænker en lille bitte bue den vej op over. Det er kun noget, jeg tænker. Det er ikke noget, jeg tegner. Og det er nærmest heller ikke millimeter, vi er nede i my. Og så ud lige præcis i vinklen her igen. Sådan. Så har vi syet her på tværs hen over den lille trekant. Og når vi nu vipper ned, så har vi en fin afslutning her. Jeg giver det lige et stryg med strygjernet. Så fik jeg presset, og jeg har min stolpe til at ligge rigtig fint her henover. Så for at få styr på min afslutning her nedenunder, så syr jeg lige sådan en lille pynte firkant, der holder styr på stolpen nedenunder. Og man kan faktisk godt lige gå ind og klippe det øverste stolpelag af, så det er det nederste stolpelag, der er det største, og ligesom lukker travlerne inde på det øverste stolpelag. Og så syr vi simpelthen en lille firkant rundt. Og her er det rart at stoppe med nålen nede. Okay.
gerne lige have sådan et lille kryds. Og så bruger jeg simpelthen krydsets dobbeltstikning oppe i toppen, fordi her jeg ligesom har brug for ekstra forstærkning. Og her kommer der to stikninger oven på hinanden. Og det samme her nede i bunden. Og så op til start. Åh, stop. Sådan der. Så fik vi syet forstærkningen her henover. Og her har vi forstærkningen set bagfra. Og så er vi klar til her at sætte enten kantebånd eller belægning. På denne her lavede jeg kantebåndet helt ud over stolpelukningen. Og på den måde laver du en fin og lige stolpelukning, som kan bruges ind i alle bluser, om det er t-shirts eller skjortebluser, eller hvor du har lyst til at få lavet en stolpelukning. Rigtig god fornøjelse.